Jeg hedder Carsten, jeg er fra Blaffernationen. Og det er Annie fra Vestertorp Højskole. Og vi skal rundt i Jammerborg Kommune i dag i Hanherred. Tre destinationer. Og den første destination, det er Torp Strand. Vi vil forsøge at blaffe derned. Det er mig, der har valgt Torp Strand, fordi at, jeg synes, det er et ret, ret fantastisk sted. Det er ret lidt. Jeg har spilpasset lige ved Torp Strand. Så det er det, jeg har lavet i dag med en gummiged. Så. Ja. Nu er vi ikke kun tættere på Torp Strand, så, det er så i hvert fald ikke min ben. Hvad kalder du den, siger du? Det er spilleren. Spilleren? Og det er over at spille, mand. Så den skal virke? Ellers kommer der ikke meget fisk. Så skibene bliver trukket ud af spillet, og så bliver de trukket ind af bulldozer, når de skal tilbage på land igen. Besked fra Flextrafik. Hej Carsten, vi hænder dig kl. 12. Hilsen, Flextrafik. Lad mig kvartere. Altså, hvem tager de her plusture? Det er både unge og ældre, der gør. Så det, på alle tidspunkter af døgnet? Det skal jo passe med, at du kommer videre med en bus. Vi tager bussen ind til Fjernsted nu, og så skal vi med en bustur fra Fjernsted ud til Kostdal. Så er vi i Kostdalen, ja. Det er jo sådan ret sådan rodigt, sjovt, fantastisk område. Blandt andet er der en hellig kilde lige her i nærheden. Det er sådan et sted, man sådan, siden middelalderen har forbundet med sådan, alle mulige former for overtro og hellighed og sådan noget. Og det forstår man godt lidt, når man går her. Så der er sådan ret frodigt fint.